Jeg bruger godt. Til at møde folk. Godt så. Jeg hele tiden godt kunne tænke mig at komme på højskole fagligt, så man kunne blive bedre til det, man sådan interesserer sig for. Socialt. Sådan lære en masse nye mennesker at kende, som man måske ikke havde mødt på andre måder. Hvad er du i gang med at lave lige nu? Denne her. Åh nej, nu er den gået fra hinanden igen. Så må man sige, at du har en ret fed udsigt. Ja, det har jeg. Det må man sige. Det kunne nok ikke blive meget bedre. Lægger morgenmad og så til morgensamling. Så er det ude i værkstedet bagefter. Og det er skønt at være lige et kreativt flow. Vi har tegnet vores nøgne model, og så skulle male den. Jeg gerne vil på en kunstskole. Det skulle meget godt nu på to hele dagen. Top morgenmad, morgensamling. Male, male, male. Jeg har taget på Engelsholm for at gå i dybden med det, jeg synes er allerfedest, og det er selvfølgelig at skrive sang. Jeg har startet på Engelsholm for at skrive nogle nye materiale selvfølgelig. Bare for at komme væk fra storbyens larm. Så sagde Emma, at vi skulle skrive et nyt nummer, for at ligesom at løsne lidt op på det andet. Jeg slog en akkord an, og sang It's Getting Oh So Cold. It's getting oh so cold. It's getting oh so gennem holdvarmen? Jamen, fordi at der ikke er så mange andre muligheder for at prøve at puste glas. Det er der her. I just saw it, the pictures, how the school looks like, and I like it, so I decided to choose here. Cool, you should come. Yeah. Det er vel stå op og ned og spise noget morgenmad og kedelig morgensamling. Så på værkstederne, så hygge bagefter. Det er meget sådan afslappende. Jeg bruger godt. Fyrstligt. Ja. Der er to hverdage. Der er dem med tømmermænd og dem uden. Ja, okay. Jeg er på elektronisk musik. Det er super cool. Super nice. Rent menneskeligt. Tror jeg også, man forandrer sig og udvikler sig på den måde. Så tror jeg bare, det er gode ting at have mere bagage og have oplevet. Jeg sidder med vores Revolution 9, som er ved at blive en smule komplekst, men det skal nok gå. Hvad kan I bruge en til? Hvad kan I bruge en til? Vi kan udvide vores horisont musisk, men også sådan rent menneskeligt. Ja, det er meget rigtigt sagt. Jeg er meget enig. Det er meget, meget horisontudvidende. Jeg kan udvide, altså.